Hos gademusikanten, der spiller klarinet, øver man genkendelsen af 6 forskellige udtryk i musikken. De 6 udtryk er staccato og dens modsætning legato, accelerando og dens modsætning ritardando, og crescendo og dens modsætning diminuendo. I starten af spillet får man valget mellem 2 modsætninger. Giv den gas, mander. Så kører det. Senere bliver det sværere, når mulighederne blandes. Man kan læse om udtrykkene og høre lydeksemplerne i museets bog nummer 5 i den brune bogreol.